Istedløven. Istedløven er en løveskulptur af bronze. Den blev skabt af den danske billedhugger H.W. Bissen til minde om slaget på Isted Hede i 1850. Den blev opstillet på kirkegården i Flensborg på 12-årsdagen for slaget ved Isted Hede i 1862. Men efter nederlaget i 1864 blev den som krigsbytte ført til Berlin. Statuen blev i 1945 tilbagegivet til Danmark af det amerikanske militær, der transporterede statuen til København, hvor den blev overgivet til Christian 10. Statuen blev placeret uden for Tøjhusmuseets gård. Den 10. september 2011 vendte Istedløven tilbage til sin oprindelige plads på Flensborg Gamle Kirkegård. Løven blev afsløret på 12-årsdagen for slaget ved Isted den 25. juli 1862. Pengene dertil var indkommet ved en landsindsamling. Mindesmærket rejstes nord for den store gravhøj, der kort for hende var opkastet på det sted på kirkegården, hvor mange af de faldne krigere var sted til hvile. Forsiden bar indeskriften Isted den 25. juli 1850. Det danske folk rejste dette minde. Løvens fald. Efter de preussiske troppers indmarch i vinteren 1864 i Flensborg under den anden slesvigske krig, blev Løven den 28. februar væltet af soklen af Slesvig-Holstenerne. Løven blev kort beskadiget, og hovedet faldt helt af. Preussiske tropper forhindrede yderligere skader og transporterede i 1867 Løven til Berlin, hvor den 9. februar 1868 blev opstillet i Saumhaus Tøjhuset. I april 1878 flyttet til Kadetakademiet i Berlin, Lichterfelde. Det var så Istedløven.